Gospel for You præsenterer. Det handler om sandhedens ord Jesus, Gud og den hellige ånd. Ikke om navne på mennesker eller kirkens navn. Alt er uden copyright, du må uden problemer bruge det alle steder. En god idé er at tage notater og tage tid til refleksion, så det du hører, synger ned i dit hjerte. Hav altid Bibelen ved hånden, læs hele stykket, hvor vers er fra. Hvad siger Jesus? Hvad taler Gud ved den hellige ånd om til dig personligt, og hvad vil du gøre ved det? Markus 8, vers 36 og 37. Til hvad gavner det et menneske at vinde den hele verden og at bøde med sin sjæl? Til hvad kan et menneske give til vederlag for sin sjæl? Vi vil betragte disse vers, disse ord af vor Herre Jesus Kristus selv. Om disse ord virkelig kunne fange din opmærksomhed, bare et lille øjeblik. Om du vil overveje disse ord omhyggeligt, så de må forsænke sig dybt i din sjæl, der skal de blive dig til evig glæde. De burde lyde i dine ører som en advarselsrøst, en kærlig advarselsrøst fra den Herre Jesus selv, da det angår dit evige valg. Det angår nemlig din udødelige sjæl. Til hvad gavner det dig, min kære tilhører, om du vinder den hele verden, men må bøde med din sjæl? Hvor alvorligt er ikke dette spørgsmål, som disse ord af den hellige skrift indeholder? Hvilken mægtig sum af fordele og tab stiller de ikke hen til os til overvejelse? Hvordan regner du i forhold til din sjæl? Hvad gavner det, at du vinder den hele verden, men må bøde med din sjæl? Eller hvad kan du give til vederlag for din sjæl? Kære tilhører, jeg vil gerne fremføre et par enfoldige tanker om dette, for at indskærpe og kaste lys over disse spørgsmål, som den Herre Jesus fremsatte i disse skriftord. Jeg indbyder dig til alvorligt at lægge øre til disse ord, at alle som lytter må erkende dybere end nogensinde før din udødelige sjæls evige værdi. Måtte du dog nå til denne erkendelse i dag, om du har din sjæl frelst, for i dag er nådens tid, i dag er det frelse at få. Kom med din nød til Jesus. Kom som du er til Jesus. Du kan drage ud over hele verden og tage vidnesbyrd af hver alder og tid. Du vil alle vegne kun få et svar på denne sag. Du vil finde nogle folk begravet i nedværdigende overtro og tåbelig afguderi. Du vil finde andre nedsunkne i den mørkeste uvidenhed og fuldstændig ubekendte med den eneste sande Gud. Men du vil ikke finde et folk, hos hvilket der ikke er nogen bevidsthed om et tilkommende liv. De øde templer i Egypten, Grækenland og Rom og Afrika, alle taler de samme sprog og fortæller den samme historie, at dybt dernede i menneskehjertet, under den hårde hjerteskal, der er hårdt trampet ved syndefaldet, er det en indskrift, intet i denne verden kan udslette, og den fortæller os også, at denne verden er ikke alt, at enhver, også dig og mig, har en udødelig sjæl. Jeg beder dig så inderligt, som jeg kan det, og stiller dig vigtigheden og ansvaret af at have en udødelig sjæl for øje. Ja, at gøre dig det klart, og i din sjæl har du det største pund, Gud har betroet dig. Ved vel, at i din sjæl har du en kosteligere perle end alle andre,
i sammenligning med hvilken alle jordiske skatte er ubetydeligheder, som skal forgå. Der vil komme en dag, hvor alt i denne verden vil synke i grus og forgå, da solen vil ophøre at skinne, og månen ikke mere give sit lys. Men din sjæl skal overleve braget af hele verdens undergang og leve i al evighed. Tænk dog, kære ven, siger jeg igen, på ansvaret og værdigheden af at have en udødelig sjæl. Du kan miste din sjæl. Jeg kan ikke undgå at sige det til dig igen. Du kan miste din sjæl og gå evigt fortabt. Lyt ikke til den falske forkyndelse, der lyder mange steder til os i dag, at alle mennesker bliver særlige til sidst. Nej, det er djævelsk tale. Jeg tror, det er en virkelig djævel til. Jeg tror, det er et virkeligt helvede til. Jeg tror, det ikke er kærlighed at skjule for folk, at de kan gå fortabt. Det er den største kærlighed at fortælle hele sandheden, som den er os overgivet af Jesus selv i den hellige skrift. Det er den kærlighed, der gør det klart for alle mennesker, at de for evigt kan miste deres sjæl i helvede, om de ikke omvender sig fra deres onde veje. Mennesket har i dag en underlig kraft til at gøre det onde, som vi ser det omkring os i dag. Svage som vi alle er til det gode, har vi en mægtig kraft til at gøre ondt imod os selv. Du kan ikke, kære ven, frelse din egen sjæl. Husk vel derpå. Du kan ikke forlige dig selv med Gud. Du kan ikke udslette en eneste synd, du har begået. Du kan ikke udslette et eneste af disse sorte pletter, som vidner imod dig i Guds bog. Du kan ikke forandre dit eget hjerte, men det er et, som du kan gøre. Du kan miste din sjæl. Så må jeg også sige til dig her til sidst, at du kan få din sjæl frelst. Tag imod Jesus som din frelser. Jesus siger, kom hit til mig, alle I, som er trætte og tyngede af byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær af mig, til jeg er sagt modig og ydmyg af hjertet. Så skal I finde hvile for jeres sjæl. Matthæus 11, vers 28 og 29. Jesus, nu knæler jeg her ved dit bord. Alt lægges frem for dig, tanker og ord. Alt synes at være i mig, lægger jeg frem for dig. Jesus, jeg beder dig, tilgiv du mig. Jesus, jeg beder dig, tilgiv du mig. Jesus var uden synd, blev fri og ren. Han ser mig og syndens min. Så siger han til mig, jeg bygger plads med dig. Jeg giver mit liv for dig. Du skal gå fri. Jeg giver mit liv for dig. Du skal gå. Soon.